så, guys? I dag så er vi inde på iMac Prison. I dag der skal vi... Der er det endnu en rundvisning. Ja. Og det skal nok blive sjovt. Så vi se. Så er spawn blevet lavet. Og der kan vi ikke lige glemme det. Så er spawn blevet lavet af... Han her kan nu 2003. Så det er jo fedt. Han er lige lidt sådan en nice spawn. Ellers er vi ikke begyndt på den der eller den der. Men vi kan ikke lave lidt mere på det her. Sidst så i vagtrummet. Her er der celler. 1-21. 22-45. 46-69. 70-93. 118-141. Og... Åh, det er forkert rækkefølge. Det lyder. Og så er Alexander i gang med at bygge noget herinde. Jeg tror, det skal være BM, men jeg er ikke sikker endnu. Jeg ved det ikke helt. Men ja. Men ellers har vi ikke fået bygget så meget mere nu. Eller vi har selvfølgelig lavet alle de celler, det torsdag. Lige få bygget dem. Men ellers er der ikke så meget nyt indtil videre. Så ja. Hey, er det her endelig komplet? Nej, ikke endnu. Not in... Nope, ikke opdateret. Ja. Vi kan... 2 sekunder. Jeg går lige af Skype. Sådan der, jeg skulle lige slukke min lyd fra Skype. Fordi Simon... Jeg snakker med en her Simon. Ja. Men... er de selv ikke blevet lavet? Så kan I lige se, hvordan jeg laver cellerne. Duk, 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 duk. Men nu er det der. Om... Nu bliver jeg nødt til at kalde dem et eller andet. Ja. Yeah. 2 sekunder. Speed 4. 142, 143. Så går jeg til ZEC142. Se, så er den blevet lavet. ZEC142 er blevet lavet. Og så går man faktisk bare det samme her, hvor man lige ændrer det der tal der. Det var lige min finger, der sagde knæk. Så sætter vi lige den dør igen. Sådan der. Jeg kan ikke finde det der. Okay, nej. Jamen. Sådan der, så vi lige lader de celler der. Men ellers så er der bare celler. Og så her, der skal der være flere celler. Men vi laver ikke flere etager nu på cellerne, fordi vi tænker, at 143, som der, det må være nok indtil videre. Så. Det må være nok. Her der skal vi have ulovlighedslisten. Nå, det er et skilt, vi skal have. Ja, det kan vi faktisk godt. Regler. Der tager vi den her ulovlige ting. Item frame. Sådan der. Nå. Og så tager vi... så skal vi have en iron gear.
X. Så skal vi have en H. Og så skal vi weed og seeds og bread. Så skal vi have water og for helvede, mand. Den tager vi herovre. Ja, og så skal vi faktisk også lige have i arrow. Der. Og så skal vi have i steak. Og hvad skal de to sidste være? Nej, jeg skal tage. Sådan der. Og hvad fanden skal det sidste være? Skal det bare være et golden apple? Det var det for den her video. Det tror jeg er lidt kort. Ja, den er lidt kort, men det går lige meget. Og jeg har 5 sigmon på. Så det er jo også ret fedt. Og håber I kunne lide den her lille kort video hen fra iMac. Hvor vi lige lader den her ulovlighedstavle vise lidt nyt rundt. Så smid et like, hvis der skal komme episode 3 fra iMac rundvisning. Ja, skriv nogle forslag til, hvad vi skal lave og ændre og sådan noget, så mega fedt. Så vi ses i næste episode af iMac rundvisning. Peace!